Hej. Super. Der er ikke så meget engagement herinde, det er også fint nok. Det kommer meget til at gå i tråd med den energi, jeg ligger for dagen. Mit show, det kommer meget til at blive lidt som den her følelse, man har, når man er fanget bag ved en traktor på en landevej. I kommer ikke forbi. Og jeg vil gerne starte lidt med noget insiderviden fra stand-up-branchen, I måske ikke ved så meget om, og det er, at der er meget kort fra bunden i dansk stand-up, og så til toppen. Og det er fordi, der er så få scener i Danmark, så vi optræder på det samme scene hele tiden. Så vi ser hinanden hele tiden, og det betyder, at jeg rigtig mange gange har kommet til at sidde sammen med Melvin Karkosa. Ja. Jamen det har også været vildt for ham at møde mig, ikke? Og jeg synes bare, det er meget svært for mig, Melvin, at finde noget fælles at snakke om. Fordi han startede ud med at sige sådan noget, jamen altså, Dan, jeg skal jo på turné sammen med The Bros her til efteråret med Harbaren og Adam og Noah. Og så er mit program helt sort med min mor, det er jo slut nu, og det er min sitcom Sunday også, så jeg har sådan lidt ekstra tid på hænderne. Hvem er dig, Dan? Hvad går du og fifler med? Ui. Jamen altså her i weekenden, der afrimede jeg min fryser. Jeg ved ikke, Melvin, om du ved, hvordan det foregår. Det er en meget teknisk indviklet manøvre, man laver der, hvor man lige slukker for fryseren. Og så venter man. Hvor klumperne langsomt falder ud, og isen smelter, og Melvin sagde, Dan, du joker. Jeg sagde, ja, jeg joker. Jeg oprettede også nogle annoncer på en blå vis. Jeg ved ikke rigtig hvorfor, men Melvin, han kan godt lide det, jeg laver. Jeg ved ikke rigtig hvorfor. Jeg tror, det er fordi, han ser mig som en form for inspiration. Jeg tror, han synes, jeg er tapper, fordi jeg bliver ved. Det kan jeg også mærke, det synes I også. Og her for en 4 uger siden, der sad jeg helt alene i et backstage-lokale sammen med Frank Hvam, og han stod og stressede over, at han kun havde 20 minutter til at forberede sig. Så jeg tænkte, jeg må hellere snakke med ham. Og Frank sagde rent faktisk til mig bagefter, at det hjalp ham, at jeg snakkede med ham, fordi han sagde, at jeg fik de 20 minutter til at føle som en hel time.